Hey venner, så blev det altså fredag den 22. Og der var Daniel Nimme en nice guys med sæt forbi mig i dag. Og han havde altså en gift med til mig. Og vi går altså lige ind og kigger på den Laban nu her. Men det minder mig for øvrigt om min... jeg får lyst til lige at synge min egen sang. Den hedder Pump for Love. Den kan jo findes alle mulige steder på din musikstreamingtjeneste. Og noget af omkvædet, det er sådan her. Take my gift now, my love. It's a big one for you. It's a big... Yeah! Så venner, lad os gå ind og se, hvad det var for en gift, den nice guys besæt havde med til mig. Kom. Jamen venner, her har vi altså gaven, som han havde med til mig. Det var selvfølgelig ikke en gave, det var noget, jeg selv har købt. Men det er altså det nye Apple Watch Ultra 2. Så den tænker jeg, at vi måske lige åbner sammen. Men lad os lige prøve at se, hvad der står her. Og der har vi altså her, der kan I se, at der står Apple Watch Ultra 2. Og den er altså 49 millimeter, og så er der altså 3000 nits i den. Altså, den er jo knivskarp. Så lad os lige få åbnet den her Laban. Og så sender vi selvfølgelig lige en kæmpe tanke og siger tusind tak, Apple. I love you. Jamen venner, lad os se at få åbnet den Laban. Nu se om jeg kan gøre det med en hånd. Wow, dog. Jeg elsker den her indpakning. Er der nogen, der gør noget ud af tingene? Helt fra man modtager pakken, til man bruger deres produkter, så er det altså Apple. Tusind tak for æblet. Nå, men venner, der er jo sådan en lille bog med, og så er der altså den her Laban. Og her, hvad har vi i den her? Det er, det vil jeg prøve at se. Jamen det her, det er jo selve uret. Sådan, over med den. Og jeg har bestilt sådan en hvid rem, så den lægger vi der. Men ellers, pakningen, jamen sådan ser den Laban ud, og så er der altså lige sådan et lille hæfte med. Så lad os lige se, hvad er der i sådan et hæfte. Jamen, der kan man jo se lidt om uret, og for øvrigt også, det er altså nice guys det her, altså. Lidt omkring, hvordan fungerer det, og hvordan indstiller man det, og hvordan oplader man det, og alt det der, som vi i forvejen kender, fordi jeg har jo allerede et Apple Watch her. Men det er altså et noget ældre, det er et Apple Watch 3 Nike-udgaven, så det er altså på tide at få opgraderet. Men sådan et lille nice guy hæfte med, og så ligger der selvfølgelig også lige sådan en lille, der kunne godt have ligget en klud i, det tror jeg, der gjorde engang. Jamen, skal vi starte med armbåndet? Det er jo den her. Der var den. Og lad os se at få den Laban åbnet op. Wow. Dog, I love it. Og ud ryger banditten. Hey, fuck, det er nice. Dog, det er nice. Og her kan man så selvfølgelig lige se, hvordan bliver det sat på. Men lad os lige få åbnet op. Wow. I love it. Og her har vi det så. Armbåndet. Eller armremmen til uret. Dog. Og den her sætter man jo bare på her, så den lige kan blive lukket. Tusind tak, Apple. Nu skal vi altså have den der Laban. Jamen lad os få åbnet det her Apple Ultra Watch 2 ur op. Det er altså et Apple Watch. Ikke at vi skal snakke om prisen, men prisen er 7.199 med afgifter og moms og det hele. Så lad os prøve at få den åbnet. Og så hiver vi først her. Og så tager vi den anden. Wow. Så vender vi banditten. Selv den her æske, den er altså så nice at have i hånden med dig. Dog, den ligger godt. Og hvad har vi så her nede i æsken? Jamen, nede i æsken, der har vi sådan en Laban her. Lad os lige prøve at se. Der er altså en opladningsenhed, man lægger bag på uret, når den skal lades op, og det er selvfølgelig USB-C
Sådan der, ind med den. Yes. Og så har vi altså uret her. Lad os lige få den læben op. Fuck, mand. Dog. Wow. Fuck, den er nice, venner. Den ligger altså super godt i hånden. Nå, men lad os lige få en rem på den Laban. Venner, nu har jeg altså fået uret på, og så skal jeg selvfølgelig lige have det indstillet. Så dog. Tusind tak, Apple. Det her, det er altså perfekt. Jeg elsker white. Jeg elsker størrelsen. Den er nemme stor. Det er 49 mm. Den er stor. Så tusind tak til Apple. Så venner, det var altså mit nye Apple Watch Ultra 2. I love it. Jeg glæder mig sindssygt til lige at få det indstillet. Venner, vi ses altså senere. Mit navn, det kender. Det er michaelmarco.dk. I'm here from Copenhagen. Blessing Denmark in the Scandinavia. Love you guys. Love you. Tak, Apple.